Hvad er det, der har gjort, at I tænkte, Matador, den skal vi tage op som musical? Jamen altså, det er da også... Ja, det er da også våget. Musical egner sig enormt godt til at fortælle romantiske historier. Ligesom Ingeborg og Mads Skjerns. Ja, ja. Det er oplagt til at lave musical, så hvorfor ikke prøve at se, om man kunne nå i mål med det? Jeg tror, der er en karakter for alle, der ser den serie, som man er forelsket i. Hvad med dig, Søren? Jeg er også glad for Tante Møge. Ja. Men hende skal jeg også godt se. Ja. Du. Men, ja. Hvem identificerer du dig med? Jeg kan godt forstå Mads Skjerns. En mand, der har en vilje og vil i bund og grund elskes, men ikke rigtig forstår, hvad det vil sige at være elsket, og ender med ikke at blive det overhovedet. Har du en yndlingsscene fra Matador? Det er den, hvor Daniel får en hest også. Det er bare min... Meget rørende. Den er så... også replikken, at sådan får man, når man er en god dreng. Altså, det er meget banalt, men det er sindssygt rørende. Har I konsulteret Lise Nørgaard undervejs? Vi havde en skøn frokost med hende, og så har jeg mødtes med hende nogle gange. Jamen, hun er jo virkelig inspirerende og interessant, og det har været et virkelig, virkelig godt samarbejde. Så det er dejligt. Så tak for jer. Tak.